Hvad laver du, Paul? De spiller Berlin Boss. Okay. Er det sjovt? Ja, der er noget til mission 1. Mission 1? Ja. Var den god? Men jeg har spillet den nu. Hvor lang tid har du spillet det til? 50 timer, men når her til loading og første bane. Så den er næsten færdig, hva'? Ja, og så kan jeg spille. Ja, du er så dum, Paul. Hvad? Nej. Ej. Øj, den er i gang! Den er i gang nu! Hvorfor blinker den? Det ved jeg ikke. Nu begynder den i hvert fald. Okay. Hov. Nu begynder den i hvert fald. Lige nu. Hov. Gør vi det? Jeg ved ikke, prøv at trykke start. Det har jeg gjort. Nej. Nej. Hvad er nu sket? Ej, kan du råbe på alt muligt? Nej, jeg har ikke gjort noget. Nej, sig nu! Står der? Nå. Sikke part. Sæt Ventex Shader. Hvorfor kan den ikke gå ind på Watch for Berlin? Hvad sker der nu? Hvad? Hvorfor har den nu sådan en her pil udenfor? Nej, hvad sker der nu? Hov? Nu vil jeg... Hvad sker der nu? Lad være med at røre mit... Lad være, jeg har brugt det i natten! Paul? Det er ikke, hvad der sker! Paul, kig her. Ah! Han er så dum. Jeg har brugt det i